er Henning Hansen, og det er 513 R. Og det er sådan, når der så er omlys på slæden, jamen, så er slædemanden klar, og ham, der har det ordnede overblik, det er ham, der står ude på banen. Med det røde og det grønne flag, det er 100% ham, der styrer. Hvornår det vil sige, når han blinker med det røde flag, så er det stoppet, og hvis han blinker med det grønne, så er det bare at køre. Det er altså ham, der har 100% magt ude på banen, altså. Og så selvfølgelig også sørge for, at hvis slet ikke ryggen, så skal han sørge for, at så kan der selvfølgelig om ikke på at holde ud i banen. Men alt det tager vi. Der er en anden form, vi ser her, jeg har brugt fra det her om, så det tager før. Men lad os se en gang her. Altså Henning Hansen og hans skærm 513 R. Fantastisk maskine. Flot farve af det hele. Det er helt vildt. Ja, så vi er på vej på det, så er det fuldt op her. Eller fuldt her, der. Jeg tror det.